kategori til undervisningsmiljøprisen, det er de gymnasiale uddannelser. Og her har vi at gøre med et gymnasium, hvor alle bliver modtaget med åbne arme, og hvor der også bliver taget hånd om alle elever, lige fra de kommer, og endda måske også lidt før. Her der taler vi om et gymnasium, som har et meget initiativrigt elevråd, som igennem en række forskellige projekter har sat fokus på, hvordan man kan styrke et rigtig godt undervisningsmiljø. De har blandt andet etableret et V- og Vel-udvalg, som har særlig fokus på elevernes trivsel. Og udvalget har også arrangeret det, man kalder for forundringsdage, med fokus på elevtrivsel for alle eleverne på skolen. Så har elevrådet også taget initiativ til at udvide rammerne for tutorordning for de nye 1.G-elever, sådan at tutorerne også fungerer som mentorer for de nye 1.G-elever. Og på den måde kan det også være lettere at have fokus på den overgang, der er, når man kommer fra folkeskolen til gymnasiet, som vitterligt for nogen er en lidt grænseoverskridende overgang, fordi det er selvfølgelig nye elever, det er nye måder at undervise på, det er helt nye fællesskaber, man skal ind i, det har man blik for på det her gymnasium. Og man har blik for, hvordan man kan hjælpe både fagligt og socialt. Men det er ikke kun eleverne, som er meget initiativrige i forhold til et godt undervisningsmiljø, det er også skolens ledelse, som har sikret sig, at de fysiske rammer fungerer bedst muligt for eleverne. Man har fået en ny naturvidenskabelig fløj, og man har også fået et nyt ventilationsanlæg. Og det betyder også, at man derudover har fokus til gode fællesarealer og gruppearbejdspladser, netop med hele bredden af syn på, hvad er det for et fysisk læringsmiljø, der skal til, for at man både trives og bliver dygtig. Så vi har at gøre med et gymnasium, hvor alle i et tæt samarbejde med hinanden, både ledelse og elever, fokuserer på et godt undervisningsmiljø, og derfor er jeg rigtig glad for at kunne kåre Støvring Gymnasium til årets vinder af undervisningsmiljøprisen i kategoriet for gymnasiale uddannelser. Jeg må godt komme herover. Jamen ligeledes, så vil jeg også gerne have lov at sige tak for os på Støvring Gymnasium. Det er både en tak fra eleverne, det er en tak fra lærerne, og det er også en stor tak for ledelsen. Vi er både beæret over, og vi er stolte af at få lov til at få den her anerkendelse igennem og modtage undervisningsmiljøprisen. Fordi at vi har kæmpet hårdt, og det er selvfølgelig stadig en proces, der er i gang for at fremme elevtrivsel. Den kan jo altid forbedres. Men vi er virkelig stolte af, at vi har fået den her pris for noget, der har været båret af frivillige hænder og har været primært elevstyret. Så det er vi rigtig glade for. Tak. Tillykke til.